Jeg er i gang med en Sunday tea til min datter fra Petit Knit, og jeg er nået dertil i opskriften, hvor jeg skal samle opslagskanten op og strikke den sammen med maskerne her den næste omgang på pinden. Og jeg har sat en markør her i den første række her på min omgang, for at gøre det lidt nemmere at se, hvor den første maske ligger henne, som ligger hernede under, og så ligger de ellers bare her nede i kanten her. Så det jeg gør, det er, at jeg bukker kanten op, og så vender jeg lige rundt en gang her, og så kan jeg se, at den første ligger her, og jeg tager den op med højre pind og sætter den på venstre pind. Så man bare gør det lige, som man selv synes er nemmest. Det her, det er bare nemmest for mig. Og så har jeg de to masker her, som jeg strikker ret sammen. Sådan der. Det var den første. Og så fortsætter jeg bare rundt her og tager den næste, som ligger her. Og jeg vil sige, det tager lang tid, og det er vildt svært i starten. Og det gør det ikke nemmere, at det er på pind 2. Men det er alt arbejdet værd, og det bliver super flot og super elastisk, når man er nået hele vejen rundt. Et lille trick, jeg normalt bruger, når jeg samler sådan en kant herop, det er, at jeg tager en ekstra pind. Jeg har en pind 2 rundpind her, det kunne også være en strømpepind. Normalt så vil jeg gøre det med en halv til en hel størrelse mindre end det, jeg strikker med, men jeg ejer ikke en pind halvanden. Så det bliver på en pind 2, og det kan sagtens lade sig gøre. Jeg vender det lige om her. Og så i stedet for at jeg skal om og hente masker hele tiden, og hele tiden tjekke, at jeg er ud for den rigtige maske, så jeg ikke får strikket det skævt sammen, så samler jeg lige en ordentlig portion op her. Jeg har den første siddende her under min markør. Og så samler jeg bare op en god portion. Normalt så vil jeg bare samle op hele vejen rundt, men fordi at jeg samler op på samme størrelse, som jeg har strikket det på, så er jeg simpelthen bange for, at det bliver lidt for stramt at skulle strikke sammen. Så derfor så tager jeg bare en god portion, og når jeg så har strikket dem sammen, så samler jeg nogle flere op. Jeg fører dem frem på min pind her, og I kan se, at når jeg samler dem op fra den retning, jeg har, så ligger de sådan, at det forreste maskeled her, man normalt strikker ret i, det er ret stramt. Så derfor så vil jeg strikke dem i det bagerste maskeled, fordi det betyder ikke noget, når det er bare sådan en kant her, der bliver strikket sammen, så handler det bare om at gøre det nemt for sig selv. Så nu har jeg de to pinde her ved siden af hinanden. Jeg lægger dem lige sammen. Og så tager jeg min højre pind ind her, som hvis jeg skulle strikke ret. Og så går jeg ind i den bagerste her, i det bagerste maskeled. Og så tager jeg garnet igennem begge masker, og tager begge masker af pinden. Sådan der. Og ind i den forreste her, som hvis jeg skulle strikke den ret, og i den bagerste, og igennem begge to, og begge masker af pinden. Og sådan fortsætter jeg bare, indtil jeg er løbet tør for masker på den bagerste, og så samler jeg en god portion op igen.